3-0 på hjemmebane. Første kamp i forårssæsonen, vi får en sejr. Hvordan er stemningen i omklædningsrummet? Ah, den er god. Virkelig god. Vi var hungrede efter en sejr, og at den kommer nu på hjemmebane, det var virkelig dejligt. Du laver selv 2 ud af 3 kasser. Hvad gjorde forskellen for dig? Jeg synes, vi får en rigtig god start. Jeg synes, vi har masser af energi i holdet, og så scorer vi, og det giver bare 10% ekstra til holdet. Og det er virkelig godt at se. Tak for det, Rikke.